Eller en sild. Det må jeg ikke mange af. Først skal jeg ned og bringe en sild. Der er nogle begyndte på hoppe og lidt. Det går varmt med hovedet. Så du den der? Så kommer man væk. Nu bare jeg lige en gang. Jeg svømmer selv på land. Ja, det må jeg håbe. Hvor er han henne? Han er ved mig nu. Ja. Ja. Du skal ikke sætte på. Så skal jeg stille mig helt ind til dig. Total kæmpe hej. Hvad? Total kæmpe hej. Den kan da snart ikke stå i mere gul, den stang. Han er flot af helvede. Ja. Pussy. Øj, hvor svært. Eller var det spændt op, den sang med her? Den har i hvert fald ved nu. Jeg stod den ikke snakke over koldt det her, det fatter jeg simpelthen ikke. Den er godt op, og hun holdt over det også. Jeg håber, den sidder ordentligt, den krog der, der ikke er blevet skidt alt for meget. Jeg skal jo ikke begynde at spise den. Hvor er han henne nu? Ja, lige foran. Der var ikke andet svømme ind i den. Det er egentlig mellem med benene. Så får man bare lige en nyrehug. Ja. Det skal man lige langt før, man bliver færdig. Ja, det skal jeg da godt nok. Jeg håber, man det er helt vildt her. Det er jo igen det her med det fluestang, det er jo sat med kvæmmer. Det er jo lige skal han op i indkøbskurven. Han er fuldstændig kridhvid og bu. Stig, jeg har en time 45 minutter endnu at gøre med. Plus 20! Hvad er det, kagen, men? Den kan godt være i net. Men ja, så... Nej, pas på det der trænger, det lort her. Så prøv at gå hen bagved, se om du kan få fat i en derhen nu. Jeg er sådan ikke vild med det. Nej, kom hen til dig. Nej, jeg synes, at den er gang der, så er det godt. Hvor er den nu? Ja. Kan ikke gå ned ad bordet.
så bare gå ind i vandet. Det er ikke færdigt. Det er en dressurfisk. Kan du godt se det? Ja. Jamen godt, ja. Men bare ikke over her, derovre. Ikke derovre. Godt! Hold kæft, mand! Det er flot, mand. Er du kæft, det er flot, mand. Øj, der er godt. Men der er også 4, det er noget godt. Hold kæft, mand. Nej, mand da. Jeg får lige rundt om. Han er for fanden, han er uden for lort, han er. Nej, kæft, den færdige gris, mand. Det findes sten lige. Ja. Og du ringte ham funky og sige, at vi vil se en rigtig fisk. Det er godt, den her. Jøsses, man, en gris der.